ikke nogen dårlig aflevering. Det er Nordstrand, stikker igennem. Nordstrand med en kæmpe mulighed. Og Tørnæs med en kæmpe vigtig fodparade for Brøndby her. Døje på skudhold. Og Tørnæs med en ny redning. De fleste spillere lidt nede på egen banehalvdel og ned mod kanten af straksparksfeltet. McGrath, Bernbuer, Thysen og skuddet. Og rigtig godt skud. Et super skud. Og en flot redning også selvfølgelig af Wieland. Nej, jeg sad ikke lige at tælle hver enkelt. Vi skal lave lidt. Det er et godt løb, han tager Rommedal igen. Rommedal. Så skal der altså følges op derinde. Rommedal, det kan være, han har blik for noget den her gang selv. Det har han. Trækker sig lige i en skudposition, fyrer kanonen af. Og Hagen har fået, og vi skal repareres dernede. Mens Damendøj. God aflæring til Bolanias. Hvem kommer på ydersiden? Lars Jakobsen stille og roligt. Bolanias ind i banen. Venstre ben. Det er godt lavet. Ja, det er godt lavet. Ja. Og godt og heldigt fra. Står omkring frisparksbolden her. Det er Thysen, der går til den. Åh, det er godt spark igen. Anden. Præcis afslutning fra Thysen. Anden god redning fra Wieland derinde. Lutzon fint op. McGrath to forsøg. Og så taklet skud øjeblikket efter, at han havde fuldstændig kikset den første mulighed. Wieland, det er svært for ham. Det er Thysen 1-0. Første time var den. Selvfølgelig skulle det være ham, der fik lov til at lave målet og haft to blændende langskudsforsøg. Prøv at se her, gå op. Det kan godt være, selvfølgelig Ottes kommer til at genere ham, men det er selvfølgelig en målmandsbold, den her. Og Sigurdsson får heller ikke rigtig hættet ordentligt væk, selvfølgelig, må vi sige. Nej, det er Ottesen der. Han bliver også lige holdt en lille smule nede, så han ikke kan komme. Stemmer op. Perfekt skift. Og se lige det løb, som Rommedal tager indenom her. Rommedal med venstre ben. Lige før, jeg tror, han havde lidt for meget tid at tænke sig om i der, men han er fortsat på feriefeltet. Til landsholdsfløjen. Den der aflæring er lige så lækker. Kongeli. Frederiksen der. Og Thyre sker. Og overlæggeren. Der kunne de virkelig have spillet. Hey, 2-0. 2-0 kommer der. Nej, det kan det ikke. Ej, for en redning, mand. Og Thyre sker. Bliver nægtet adgang til mål, og Wieland, og så kommer der altså skud, som er fuldstændig overrumlende for Krondele, og der laver han altså lige to verdensklasse redninger inden for 10 sekunder, eller 5 sekunder, eller noget i den stil. Så er også sådan en indskiftningsklar dernede, så er det i stedet for ham, der er med i angrebet her, ikke. Det døje med dermed Delaney, det døje, 1-1, det sker. Bare altid, når han lige pludselig får muligheden, der er med døje. 1-1. Den op kommer ned for at vil blokere. Og så er lille Krolfinde Kutzon, den ene midtstopper, kommer ud for ikke taklet af i stand op, for ikke blokeret for den, og så sparker han samme sted, som Mikkel Thysen sparkede den hen i første halvleg. Og det er godt sparket. Det er godt sparket. Det går til Damien Døje fra Klaumir. Djuf, Lusanchin, kommet ind i feltet, som er Damien Døje på vej til at komme. Døje går selv her, det er godt lavet. Og 2-0. Ah, 2-1. Undskyld, 2-1 selvfølgelig. Sanchin, der nærmest løber ind i bolden, så den kommer ind i mål. Det er virkelig hårdt at være Brøndby-fan i øjeblikket, når det her sker. Jeg kan se her, Gudson tager fat i det her. Kommer til at vende rundt i situationen her. Kommer ikke ned og får skærmet af for indlægget.